det her det er min mulighed for ligesom at fokusere ind på én ting, og ligesom hele tesen er på en eller anden måde sådan, jeg tror ikke, jeg har meget mere at sige, end hvad en Babylon er, hvad end den overtitel kommer til at handle om. Så det er det, jeg har at sige, og sådan, så kan jeg godt også være med til at skrive sange om breakups, og være med til at skrive sange om alt muligt andet. Men sådan, hvis jeg har et eller andet at sige, som der ikke er nogen andre, der har sagt, så tror jeg, det er det her. Jeg føler, det er virkelig sådan en... Man kan nemt se, hvordan det egentlig er en logisk sådan, kombination af, hvad jeg har gjort altid. Eller sådan, har spillet meget i kirke, hvor det er meget normalt, at der skal bare være flyder, pads, der bare siger... Og så en eller anden dag opdagede jeg, at mit ikke særlig dyre, ikke særlig egentlig sådan fede pedalboard havde den her ene echo-effekt, der bare kunne vare ved i sådan cirka... Hvis man spiller en tone, så går der nok sådan 3,5 minut før lyden er helt væk. Og så begyndte jeg at lege med sådan, så vil jeg gerne være med til at lave de der åndelige pads, der bare flyder og skaber total stemning. Og så har jeg leget meget med det, og sådan altid haft en fascination for lige at finde mærkelige lyde, eller finde mærkelige måder at få en bass til at lyde anderledes på. Så for eksempel, måske for 3 år siden begyndte jeg at lege med at slå min trommestik, og så på et eller andet tidspunkt fandt jeg ud af, at det var egentlig federe at gøre det med en kuglepen, fordi det var mere kontrollerbart, og sådan, det lød bare sygt fedt, åbenbart med en kuglepen. Jeg tror, det er jo meget den der sådan Babylon-tematik, at være opvokset med troen på et eller andet større, og så sådan prøve på at bygge et tårn, så vi kan komme i kontakt med det, og nogle gange så er det sådan en wow, jeg er næsten i kontakt med et eller andet, der føles guddommeligt, eller det hele er fredsfyldt, og det hele er resonerer, og nogle gange så er det sådan en, hvorfor er du her overhovedet ikke? Hvorfor er der ingenting, jeg kan mærke? Hvorfor er der tomt? Jeg tror, det virkelig fede ved det er, at jeg kan udtrykke virkelig mange ting, men jeg behøver ikke bruge ord for at udtrykke det. Så sådan, jeg har brug for lige nu at lave noget, der lyder destruktivt, og så må jeg prøve på at springe højtalerne eller et eller andet. Og sådan, det kan jeg udtrykke, og så ved de folk, der ved det, hvorfor jeg måske har lyst til det eller et eller andet. Men sådan, der er sådan en... Jeg føler, der kunne være tekst til det hele. Eller sådan, jeg føler, der kunne være sådan... Det hele har en emotionel pointe, eller sådan en ting, hvor jeg prøver på at vise noget af mig selv, eller et eller andet.
Jeg glæder mig til at se, hvad folk sådan hægter sig på i det. Om det er det meditative, eller om de folk, som er opvokset kristne, de lægger mærke til, at jeg lige spiller et par salmemelodier undervejs, eller folk lægger mærke til, at de digte, Oscar Chris læser, er sådan vanvittigt personlige. Så må man godt begynde at trække ind til koncert. Virkelig blæst bagover, at folk reagerede på det. Også fordi, at jeg lige da koncerten var færdig, ikke anede, om jeg sådan... Jeg havde den der følelse af, at jeg har aldrig haft så lidt situationsfornemmelse. Altså sådan, jeg vidste ikke, om jeg lige havde tvunget folk igennem en times lidelse, og bare sagt, det er mit event, lev med det. Det virkede til folk. Jeg igen det der med at føle sig forstået, eller sådan folk forstod det, og folk havde også lyst til at sidde og diskutere, om jeg følte, at det var den her rejse, og en rejse tilbage til håb i hverdagen, eller en rejse tilbage til at se virkeligheden i øjnene, og sådan nogle spændende snakke om det kunstneriske i det. Og så var der et par, der også spurgte ind til nogle tekniske ting, og det er også hyggeligt nok at forklare, og kunne sidde og sige, at det er faktisk ikke et loop, fordi det er faktisk ikke et loop på noget tidspunkt. Men det meste af snakken gik på kunstneriske beslutninger, hvilket jeg var virkelig, virkelig glad for. For lang tid siden i Downtown July regi, så guitaristen Janus og mig sådan, havde en snak omkring det der med, at det var faktisk næsten federe, at folk så en stå på en scene,
altså venner, man ikke har set lang tid, at det var federe, at de så den del af en, end hvad end man kunne præsentere i en samtale. Eller sådan, jeg tror, det er sværere at sætte ord på, hvor man er i sit liv nu, end det er på en eller anden måde at lave et eller andet, der viser det. Men om folk så nødvendigvis ved, at det er det, eller sådan, jeg ved ikke om folk for eksempel kunne tolke nogle af de troskriser, der har været lagt til grundlag for det, eller nogle af de problemer med relationer til andre mennesker, eller sådan. Der var mange, der sagde, at de ikke vidste, at jeg havde det der i mig, og det er jeg også meget glad for, sådan for det, man kan lide. At sådan, fordi jeg også godt kan være meget typisk bassist, lidt generet tilbageholdagtig, så sådan, det der med sådan, nå okay, du kan også stå og eje det selv, og sådan, det var meget fedt at høre. Jeg håber på en eller anden måde, at det lykkes at åbenbare noget af sig selv, eller sådan, at folk føler, at de kender en bedre, men jeg ved det ikke.